Velkommen til Horn Mart Bar. Mit navn er Jon Stoltenberg, og jeg er mixologist her på Horn Mart Bar. I dag vil vi lave cocktailen Mojito, en klassisk cocktail, som der er meget populær på de diverse klubber og diskoteker. Det første vi gør, når vi laver vores mojito, det er, at vi tager vores highballglas, stiller op på barmåtten og tilsætter 2 limebåde, som vi simpelthen bare presser i, for at få de gode saft, der er i sådan en limebåde her. Bare begge 2 presses rigtig godt ned i glasset her. Udover det, så tilfører vi 3,5 cl sukkersirup, og det er hjemmelavet sukkersirup fra Horn Mart Bars eget bryggeri. 3 cl den. Udover sukkersirupen, så skal der selvfølgelig også noget spiritus i, men udover lige før vi gør det, så skal vi have vores mynteblad. Gerne en 6, 7, 8 friske mynteblad. Klapper vi lige for at få alle de gode aromaer ud. Kører vi lige rundt på glasset, så når kunden får sin mojito stukket i hånden, at man kan dufte mynten og de dejlige aromaer, der bliver lukket ud i drinken. Jeg tilsætter knust is. Gerne med knust is må man godt fylde helt op til toppen, når det er mojito, vi snakker om. Så nu når vi har tilført vores knust is, så tager vi vores rom. Vi tager en Havana Club rom, som der er meget gængs at bruge til sådan sagt 5 cl den. Udover rom, der skal vi også have noget at toppe det med. Der har vi valgt at bruge Faxe Kondi. Grunden til, at vi bruger Faxe Kondi i stedet for danskvand, det er, at vi synes, at det giver lidt bedre smag med, at vi har tilsat Faxe Kondi i stedet for danskvand. Så derfor har vi brugt Faxe Kondi. Men inden vi bruger vores Faxe Kondi, så skal vi selvfølgelig lige have støvet vores drink. Der tager vi vores barske og lige en serviet, og simpelthen lige holder ned mod, så vi lige får alle de gode ting op i toppen af drinken. Grunden til, at man gør det her, det er, at man får alle de dejlige aromaer og alle de, der bliver lukket op i øverst i drinken og sukkersirupen, så den har dejlige og søde og bitter smag, som der er i en mojito. Nu tilsætter vi vores Faxe Kondi. Bare lige op til toppen med Faxe Kondi. Og vi tilsætter det sidste knust is. Og selvfølgelig til en mojito, der skal der selvfølgelig være nogle gode, lange sugerør, så derfor bruger vi 2 sugerør. En i hver farve her. Sætter lige på glassets kant. Og her har I den så mojito med hjemmelavet sukkersirup fra baren.